så sammen, velkommen tilbage til endnu episode af Kongerne af Premier League. Og som I kan se, så fortsætter vi selvfølgelig lige, hvor vi startede sidst. Vi har altså et topbrag mod ingen andre end Manchester United. Og som I kan se, hvis vi går ind på stillingen her, så er de faktisk et godt stykke efter i forhold til, at de ligger helt ned på en 6. plads med 8 point op til os. Sådan som Everton, Leicester, selv Liverpool og City ligger foran. De ligger lige i røven på os, Liverpool. Ser ud til, at vi kan hække dem lidt af, men City er lige røven på os. Det er super vigtigt, at vi får de her 3 point her. Jeg tænker faktisk heller ikke, der er så meget, for at vi egentlig bare skal ind og have sat en holdopstilling. Og den holdopstilling, den har vi altså her med Mendy på kassen, Walker, Spinazzola på de to backs, Asier Rüdiger inde på midten. Vi har Goretzka og Kante som de to defensive midtbanespillere, Havertz og Hazard som de to offensive, og Werner og Lukaku op foran. Og vi kører på legendarisk igen her, fortsætter. Jeg synes, det gav sådan en okay niveau i sidste episode, så lad os egentlig bare se, om vi kan fortsætte med, på samme måde. Ej, det er godt spillet det der, vi satser også lidt. Lukker Ronaldo ud, og det var lige ved, han havde faktisk spottet, at han havde taget Mendy lidt ud, men heldigvis får han ikke nok kraft på det der chip der. Oj, Timo Werner har løbet. Kan han nå den alligevel? Det kan han faktisk godt, Timo. Kommer igennem her. Der skal være 1-0, Timo. Come on, man. Det er som at se ham i virkeligheden. Der skal bare være kasse på den der. Oj, så er han løbet herude. Kai Havertz, han skal da bare have den i dybden. Sætter Cuadrado fuldstændig af. Hvem har vi indover? Vi har Timo Werner, den kommer i stedet for til Pulisic, som har en gigantisk chance. Det er selvfølgelig lidt svært for ham, svært enkelt også. I tjernen ikke bare lå til Timo Werner, men Pulisic. Nej, undskyld, det var ikke Pulisic. Jeg kan godt lide at se Pulisic, det er fordi han havde nummer 10. Jeg har selvfølgelig tænkt på Pulisic. Det var Hazard. Det var Hazard. Men ikke at det gør det bedre, han skulle stadig have scoret. Oj, Goretzka, han er jo åbenbart løbet her. Ja, af alle spillere, så er det Goretzka. Skal han ikke bare tage hele turen? Afslutning der, Goretzka. Varane kommer ind lige i sidste øjeblik. Come on, man. Så bliver det første halvleg afsluttet 0-0. Selvom jeg føler klart, vi skulle være foran her. Ikke nok med, at vi selvfølgelig bare har haft nogle gode chancer, så har vi også generelt siddet på langt det meste af spillet. Så ja, jeg håber, at vi lige kan blive en lille smule skarpere i anden halvleg. Der er en god mulighed til Lukaku, der bare afslutter udefra. Det var faktisk lige hvad man skal skulle have set Timo Werner i dybden endda. For han tager faktisk et utroligt godt løb. Jeg håber lige at se fra den her vinkel her. Men han vil kun ikke godt have spillet ham i dybden. Afslutningen der alligevel, det er godt taget Henderson. Det værste er sådan, jeg ved ikke engang, om der er nogen udskiftninger at lave, der giver mening. Jeg føler ikke, der er noget, der vil gøre det så meget bedre. Jeg føler, vi har klart det bedste hold inden. Jeg tænker, ligegyldigt hvad jeg sætter ind, så tror jeg ikke, det vil gøre det så meget bedre. Så det er egentlig bare lige før, jeg tænker sgu egentlig bare, at vi fortsætter med holdet, som det er nu. Lukaku, ind her, come on, ja tak, der er kasse, hvor er det fantastisk spillet. Lukaku og Havertz linker. Jeg kom til at gå ud til United fans. Det er fucking flavor, det gør det der. Hold kæft, hvor er det flavor, det der. Og slet ikke det, der var meningen. Jeg vil gå ud til vores fans. Jeg har lige glemt, at det er rent faktisk der udbanefans, der sidder på Stamford Bridge. Nice. Jeg vil sige, at jeg også spillede til gengæld. Det var fantastisk. Lille hurtig aflevering i dybden til. Lukaku sender den ind på tværs direkte. Havertz når lige præcis at få foden på. Sparker den stensikkert ind. 1-0 til os. Der er officielle kvarter tilbage i kampen her. Jeg tænker, nu giver det måske god mening lige at lave de tre sidste udskiftninger. Vi kører Thiago Silva ind. Vi kører Reece James ind. Vi kører Kovacic ind. Ikke sådan der. Vi skal have ham ind i stedet for Goretzka. Og Havertz kan så komme ind der. Sådan der. Den ligger farligt, den der Pogba. Jesus, Mendy, den må du også gerne gribe næste gang. Okay. Godt spillet. Det ligger det her, der er så meget plads. Skal bare have den ind her til Kovacic. Skal han score? Det skal han da i hvert fald, Kovacic, mine damer og herrer. Ja tak. Åbner fuldstændig op United her. Det giver selvfølgelig god mening. De har vitterligt. Altså, de er bagud 1-0 med få minutter tilbage. Selvfølgelig skal de gå op og satse. Det giver os utrolig meget plads. Prøv at se, hvor meget plads vi har der. Jeg ved ikke, hvad fanden deres midtbane laver med Fred og Pogba. Det er som at se dem i virkeligheden. Får bare lov til at spacere igennem. Dejligt nemt. Godt taget til sig Kovacic. Og afslutningen, altså den. Ja, den. Det er fair fucking play. Altså, Henderson bevæger sig engang ud af stedet. Indlægget. Har han styr på Mendy, og der bliver fløjtet af et der. 2-0 til os vinder vi sten sikker sejr over United her. Som jeg også sagde efter første halvleg, fuldt fortjent. Vi sad fuldstændig på den kamp her, og skulle have vundet med mere. Men faktum er, at det er noget af det. Vi vinder 2-0, holder clean sheet også oven i købet.
stensikker sejr, fuldstændig fortjent, og det var bare fantastisk at se det der fra start til slut. Alt dominerende præstation. Det kan altså noget. Specielt mod et hold, som er Manchester United. Samtidig tænker jeg lige, at jeg vil gå ind og kigge på, hvilke kampe vi har i den her episode her, som skal spilles. Vi har kampe mod Watford, West Ham, Heracles, Leeds, Everton. Det er sådan lidt, altså det er egentlig et relativt overkommeligt kampprogram, når man sådan kigger på det. Så jeg tænker egentlig, det er lige før, om vi bare skulle sådan... Hvad for nogen skulle man simulere her måske? Jeg synes, jeg vil rigtig gerne spille det her mod Heracles, for jeg tror, den er ret afgørende for, om vi går videre i Champions League faktisk. Den har jeg ikke lyst til at sætte. Vi har sådan en kamp mod Watford, kunne man sagtens simulere også. Kampen mod West Ham skal i hvert fald spilles, tænker jeg. Det er klart, det er bedste hold, vi skal møde ud af dem her. Så skal vi bare lige starte med at gøre det. Yes, vi har så først og fremmest kampen her mod Watford, som vi kommer til at simulere. Vores holdstilling er således. Men lige på kassen, Spinazzola og Reece James kommer ud på de to backs. Vi har AC ind i forsvaret igen, Rüdiger sammen med ham. Saul får også at starte sammen med Kanté på den defensive midtbane. Og så har vi altså Mount, Sieg på de to offensive midtbanepladser. Det vil sige, hverken hvad hedder det, Hazard eller Havertz er faktisk med fra start her, selvom det er de to, vi plejer at starte med derude. Det bliver spændende at se, hvordan det fungerer. Werner og Lukaku, de er som altid oppe foran. Well, her er jeg blevet færdig til her. Lad mig bare sige det sådan. Nu sidder jeg selvfølgelig ikke og tager alle chancerne med, når jeg simulerer. Jeg tager kun med, hver gang der bliver scoret et mål. Det vil sige, de chancer, vi faktisk har haft nu, hvor jeg sidder og ser de første 45 minutter. Bro, det er sygt, vi kan score nu. Vi har haft 300% chancer, hvor der har været 1-1 mod keepers. Der bare har været gået til spil. Så ja, knap så fedt. Jeg ved ikke engang, om det vil give nogen mening at lave nogle udskiftninger på holdet her. Så det er lige før, jeg tænker, vi lige venter lidt endnu med det. Åh nej, det er ikke godt det der. Den står simpelthen 1-0. Ja, jeg springer ind i kampen. Fuck det her. Jesus Christ. Samtidig så tror jeg faktisk, at vi laver et par udskiftninger. Vi spiller ultra-offensiv nu. Jeg ved ikke, hvorfor det er en 5-backskæde. Det var lidt åndssvagt. Spørgsmålet er, om vi ikke bare skal køre med... vi bare skal fortsætte sådan den her 4-2-2, vi faktisk kører med. Hvis vi ikke kan overhovedet kan, hvis jeg kan få lov til at finde den formation. Der. Og hvordan fanden gør vi så lige det her? Hvis vi nu kører med, at... Det er Sieg, vi tager ud i stedet for Havertz og Hazard, i stedet for Mount, sådan der. Vi kunne måske egentlig også, nej ved du hvad, det ved jeg ikke, den er også svær. Vi tager i hvert fald også lige en Goretzka i stedet for Saul, så er det ikke bare sådan, vi gør? Come on, Timo. Oh my days, man, så tæt på. Oj, Timo Werner skal bare have den. Come on, Timo. Det er nu. Hvis der er nogensinde tidspunkt, du skulle score på i dit liv, så er det fucking nu. Ja, tak. Hold nu kæft, jeg var så bange for, at jeg kom til at trække den alt for langt ud til siden, da jeg skulle afslutte. Jeg var lige ved at overtænke den her situation fuldstændig. Men hvor er det så fucking vigtigt, at vi får det der mål. Jeg ved godt, det er kun 1 point. Det er stadig uafgjort med Watford. Det er stadig godt nok, men det er ed og mame bedre end at tabe. Vi når vel ikke engang at få fat på bolden. Vi når lidt ikke at få fat på bolden, inden at de overhovedet fløjter af. Nej. Og hvis... Not like this. Spørgsmålet, der bliver fløjtet af her, så det gør der også. 1-1 bliver den altså. Ja, det kan jo ske. Uheldigt, at jeg skulle træde ind i kampen her. Det var ikke lige det, det havde regnet med faktisk. For at være helt ærlig, man kan sige, det eneste højdepunkt, vi har, er selvfølgelig Timo Werners mål igen. Jeg forstår ikke, at vi ikke vandt den her kamp med de chancer, vi havde. Jeg var også bare gerne lige at se forventet mål 2,6. Det var nogle ret store chancer, vi havde på de skud der. Ret vildt, at det svænder med, at Watford går og scorer på deres eneste chance, de havde, i hvert fald i mens jeg simulerede. Så ja, det var lidt uheldigt, men det er bedre end at bedre tabe. Det er bedre at tabe, det er i hvert fald helt sikkert. Men træls var det alligevel. Well, i den næste kamp, der skal vi altså møde West Ham her, som ligger på pitchen 11. plads. Ikke så godt faktisk. Underpresterer en lille smule, hvis vi går under og kigger en gang her. Ja, det ligger helt nede på 17 point efter 14 kampe. Det er faktisk utroligt skidt. Så ja, we move. I'll take it. Selvfølgelig den her kamp, den spiller vi fra start af. Og specielt efter jeg så, hvor fucking nemt jeg var mod Watford. Så skal jeg da helt sikkert ind og spille den her kamp selv, i stedet for at simulere den. Så ja, lad os forstå den holdopstilling. Så vi kan se, så har vi holdopstillingen her. Det er med Mendy på kassen. Walker, Rüdiger, Silva og Spinazzola nede i forsvaret. Med Goretzka, Kovacic ind på midtbanen. Hazard, Havertz på en offensiv. Werner og Pulisic op foran. Så vi kan se, ja, jeg har for eksempel, jeg har valgt at tage Kanté ud.
Jeg har valgt at tage for eksempel Lukaku ud også. Det er basically fordi, de har ingen energi tilbage. I kan selv se spillere som Werner, Spinazzola, Rüdiger er ret sådan ramt på deres energier. Så derfor så er jeg nødt til at rotere en lille smule rundt. Så det er derfor, vi kommer til at gøre det. Det kommer nok også til at gøre mange af de efterfølgende kampe. Specielt fordi vi går ind i et ret travlt juleprogram nu. Så ja, lad os håbe, at det ikke kommer til at blive alt for slemt. Jeg tror faktisk lige hurtigt, jeg kommer til at gøre sådan her. Vi skifter lige hurtigt rundt på de her to, så Goretzka kommer til at være lidt mere defensiv. I kan se Lukaku her. Legit, my man har 53 fitness. Selv Reece James, som jeg brugte i de to kampe, har 67. Det er ikke godt. Det er ikke godt. Så lad os håbe, det ikke ender med at blive alt for slemt i hvert fald. Anyways, lad os komme i gang med kampen. Oj, det er et godt mål, det der af Kovacic. Jeg skulle lige til at sige, oj, det var tæt på. Jeg troede, den gik forbi. Men den gik faktisk ind, den der Kovacic. Ja, tak. Igen, det er to kampe i streg nu, han scorede, eller var det sidste kamp, eller var det kampen inden? Det kan godt være, at det var kampen inden. I hvert fald Kovacic to baser nu i den her episode her, det var fandme lækkert det der. Lidt her vil vi lige få den med, godt lade dag, Hazard, Kovacic. Også lidt heldig med, at den lige går igennem benene, men det skal man også have med nogle gange jo. Det er godt spillet det der, Havertz, oh my god, det var et heldigt mål. Det er et utroligt heldigt mål det der, men vi tager det med, vi tager det med. Virkelig, virkelig klamme mål. Godt som er, at Havertz godt afsluttet, men at den så selvfølgelig lige lander for fødderne af, ja, at Goretzka, det så hvad det er. Det ved man også godt lavet, Timo Werner, der lige tager den med. Men heldet er i hvert fald på vores side der. Godt lavet det her, Kai Havertz. Skal vi lige have en sidste base, inden vi går til halvleg. Det er led og med mig lige før. Det var jeg langt tæt på, men godt taget Randolph. Halvleg bliver der for til det her. Ja, ikke så meget at sige. Sådan relativt fortjent, vi foran sidder egentlig rimelig godt på det, så lad os bare fortsætte. God bold det der. Kommer en Pulisic. Godt kæmpet. Timo Werner. Pulisic. Afslutning der. Godt vendt rundt med ryggen til mål endda. For at sende Randolph, for tvunget Randolph ud i en ret solid redning faktisk. Det må jeg så lige gøre. Så den lige igen der. Ja, fair play. Det er godt spillet det der. God damn it. Det er godt mål. Det er godt mål. Jeg har egentlig lige fået lavet en udskiftning, og nu er jeg i gang til lige at køre den her hjem. Ikke bare smide Havertz op på angriberpladsen. Mount ned som offensiv. Og Alonso i stedet for Spinazzola, I guess. Sol i stedet for Kovacic. Lad os gøre det. Fornuftigt spil det her, så skal det altså være 3-1. Come on, Mount, der skal... Eller var det Saul? Ja, jeg tror faktisk, det var Saul. Well, ja, det var det så. Anyways, den skal bare meget, meget mere saft og kraft i den afslutning der, ligegyldigt hvad. Jørgens Bakke, Kai Havertz. Oj, den ligger ikke dårligt til ham, mand. Det var lige før, han kunne få lov til at hætte den der en helt frit. Tænker lige før, vi bare skal forsøge at sådan køre den rundt stille og roligt, indtil der bliver flyttet. Ikke nogen grund til at tage nogle dumme chancer i hvert fald. Tager det stille og roligt her. 3 minutter til side. Det er også en slat. Det er også en slat. Men vi kører det kontrolleret. Stille og roligt her. Stille og roligt. Endda på deres, ja, på kanten af deres felt, så det er ikke engang, fordi vi bare sådan kører nøl. Vi, ja, de kan bare komme til bolden, hvis de har lyst. Spiller den der. Skulle vi lige have en sidste base, måske at gå hjem på. Kai Havertz. Ikke meget, den manglede i hvert fald, men ved om ikke andet, så tænker jeg, at dommeren han fløjt af, lige snart de kommer op på midtbanen, og det gør han også. Vi får en enormt vigtig 2-1-sejr her mod West Ham, som alligevel, jeg synes, vi sad fuldstændig på det. Altså, vi havde jo alt spillet. West Ham har en chance at score på den, hvilket også var fair. Altså, det var et godt mål, men nu var det, let's be real, vi havde alt spillet, og kunne sagtens have vundet med mere. Ja, I kan vitterligt se det. Vi skulle have vundet med meget mere end 2-1. De formår alligevel at gøre det semi, lad os sige semi, hvad hedder det, tæt, i hvert fald, til, eller semi, være spændende, kan man kalde det, med lige lavere en reducering, men altså, de havde jo absolut ingenting at komme efter West Ham, så ja, fortjent sejr, det kan man jo roligt sige, det er. Om ikke andet, så har vi kampen mod Heracles her, og det, jeg tænker, vi gør, det er, at jeg går ind og simulerer den her kamp, og det bliver den sidste kamp, der bliver spillet i den her episode også, og man kan sige, er den afgørende for, om vi går videre i Champions League? Faktisk ikke, fordi det er godt, at vi ligger på 10 point, vi ligger foran Juventus ligegyldigt hvad. Og Juventus, eller vi ligger også foran Malmø ligegyldigt hvad hedder det, og de to, de skal oven i købet møde hinanden, så basically ligegyldigt hvad, selv hvis vi taber til Heracles, så er vi sikret at gå videre, som minimum 2 i hvert fald, så
Ja, man kan sige, at den er rimelig afgjort, den her gruppe her. Derfor tænker der ikke nogen, det giver ikke nogen mening for, at man går ind og spille kampen. Vi skal godt få den simuleret, få den overstået, for, altså so to speak. Så ja, skal vi ikke bare lige få sat en holdstilling hurtigt? Spørgsmålet er, hvor mange af vores første holdspillere, vi skulle bruge? I hvert fald en Alonso, der spiller Sola, giver god mening. Vi skal godt give Kepa en lille kamp også, why not? Rhys James ind i stedet for Walker, Thiago Silva i stedet for AC, hvad kunne man ellers, Saul i stedet for Goretzka. Det er næsten lige før, vi bare kører sådan fuld hvad hedder det, reserve her. Eller ikke rigtig reserve, men fuld andet hold i hvert fald. Mountain, man kunne ellers tage, vi kunne tage en Kovacic ind i stedet for Kanté. Og en Ziyech selvfølgelig. Ziyech, ej at forglemme. Ham kunne vi i hvert fald også godt smide ind i stedet for en Hazard. Fuck it, lad os se, hvordan det kommer til at gå. Ej, det er godt spillet. 1-0 der. Ja tak. Saul er det. Let's go. Han skyldte et mål fra sidst. Eller skyldte, ikke fordi det var en oplagt scoringsmål, han havde mod West Ham. Men han skulle i hvert fald have gjort det bedre på sit skud. Det gør han i hvert fald. Det er 1-0 til os. Ej, det er smukt. Det er smukt. Luke har godt det 2-0. Ja tak. Vigtigt, at han kommer på tavlen også igen. Han har faktisk ikke scoret i hele den episode, så vidt jeg husker. Så ret vigtigt mål. Det er godt lavet. Hold da kæft. Bakis, okay. Fair play, han får lige en reducering for Heracles. Det så ret flot ud. Ret veludført ud i hvert fald. Havde det i hvert fald til her. Og ja, det er same old story. Præcis som mod West Ham. Præcis som mod Watford. En chance mod modstanderholdet. De scorer. Os, der har 5 milliarder chancer, scorer 2 mål. Så ja, det er lidt åndssvagt, men sådan er det. Jeg ved ikke engang, om det giver nogen mening for os at lave nogle udskiftninger, fordi ja, det er kun førsteholdsspillere på bænken, så der er ikke nogen grund til at give dem noget unødvendigt spilletid, specielt også, når vi trods alt stadig er foran. No fucking way. No fucking way, lige scorer til 2-2, bro. Selv i anden halvleg har vi igen haft en 100% chance, der ikke er blevet scoret på. Jeg synes, det er voldsomt. Jeg burde honestly, når jeg sidder og simulerer det her kamp, jeg burde tage med de chancer, vi faktisk brænder. Så kan I se, hvor slemt det er. Altså, jeg mener virkelig, det er ikke bare sådan en random skud, vi har haft udefra. Det er legit 1-1 mod keepers. Altså, mod keeper flere gange. Som, ja, så bare at på mirakuløs vis er endt med ikke at gå ind. Altså, jeg forstår det overhovedet ikke. Det giver ingen mening for mig. Som I kunne se, det er for eksempel, nu valgte jeg lige at tage det med, bare lige for at vise. Det er altså en helt fri afslutning foran keeperen, og han tager den. Får vi en igen her måske? Det går vi ikke. Kommer det i stedet for? Igen, Lukaku må hovedstøde lignende det, at det var der. Ikke noget mål igen. Kan vi få endnu en stor chance? Den her gang igen? Thank you! Der skruer vi så på en repost igen. Jeg sagde det, vi havde et skud. Igen, 1-1 mod keeperen, han tager den. Den her gang er det så Kovacic, der får reposten og sparker den ind. Jeg synes, det er fuldstændig vanvittigt. Jeg har virkelig aldrig opnået lignende, når man simulerer kampe. Okay, får vi en 4-2? Okay, fint nok. Vi får det lige cementeret med Timo Werner. Så er også relativt fortjent. Jeg vil sige, 2 skud, 2 chancer, 2 mål. Og så er der 14 skud, 10 chancer. Og så havde vi, ja, nu har vi så 4 mål, men ellers... Altså, vi var på kun 2 mål før med ja, lidt færre chancer. Det er fuldstændig vanvittigt. Boldbesiddelsen også, som vi har. Skal det være... Ui, det er lige ved, det blev 5. Igen, stor chance, men mål? Nej, det var der i hvert fald ikke. Anyways, vi vinder stadig 4-2, og det er sådan set fuldstændig ligegyldigt. Jeg synes bare, det er vildt, at kunne fortsætte i så lang tid. 4-2 vinder vi her, hvilket vil også vil sige, at vi er sikret videre avancement i Champions League. Ligegyldigt hvad. Skal vi lige hurtigt egentlig se, hvad den blev? Den anden kamp, bare lige så vi kan se sådan... hvad hedder det? Bare lige så vi kan se sådan... Hvor tæt det egentlig endte med at blive. Hvor vigtig den der sejr faktisk overhovedet var. Så vi går til Champions League her engang. Ret så vigtig kan man sige. For ellers har vi endt som toer i gruppen. Så ja, jeg synes okay, fint. Fair play. Det var faktisk ret vigtigt. Det kan noget. Og well, vi kan se at næste kamp vi har. Det er mod Leeds i ligaen. Det ligger helt nede på en 13. plads. Men den kamp er først i næste episode, fordi mine damer og herrer, andet altså ikke at komme efter i den her video her. Jeg vælger at stoppe den her, eftersom også en af de kampe vi simulerede, inden vi så er gået og spille alligevel den mod Watford for eksempel. Så alligevel 5 kampe vi kom igennem her. Ret decent, hvis du spørger mig. Så ja, andet altså ikke at sige, end selvfølgelig som altid, tusind mange tak, fordi at I så med alle sammen. Hvis I nyder den her video her, så glem selvfølgelig ikke lige at gå ned og smid like på den. Subscribe, hvis I ser mere. Og vi ses.